Vi kører. Vi kører. Vi tæller ned. Lækker til ned. 3, 2, 1. Jeg sidder i teamet, der hedder Fællesskaber, og sidder med ferielejre, hospitalskaffære og lokalafdeling. Jeg synes, det er fedt at være praktikant i UFK, fordi vi er mange praktikanter, der har startet samtidig. Der var også en, der sagde, sådan, at det virker som om, vi har kendt hinanden i 40 år. Noget andet, jeg synes, der er rigtig fedt, det er, at der er meget sådan hands-on. I går var jeg selv ud til et møde i en lokalafdeling for at være med til at rekruttere nogle nye frivillige. Det er meget selvstændigt, mange opgaverne. Jeg hedder Simon, og jeg sidder i Lokal og Global Handlekraft, så jeg har fået lov til at være med til at starte nye projekter op. Vi startede 9 praktikanter her i København, og vi har bare haft et rigtig godt fællesskab. Skal jeg kigge i kameraet eller på dig? Jeg er praktikant i Lokal og Global Handlekraft. Jeg sidder i det internationale team. Selvom vi praktikanter sidder på mange forskellige områder, så ved vi meget om, hvad hinanden laver. Vi blandt andet holder os nogle ugentlige praktikantmøder, og også tit mødes bare lidt uformelt ved kaffemaskinen.